Vi er til verdens første enduroløb for eldrevne motorcykler. Enduroløb er racerløb for motorcykler, hvor man kører på ruter, der ikke ligefrem er de mest lige, flade eller behagelige at køre på. Kort sagt, terrænkørsel. Ikke bare fordi løbet foregår på de smukke vidder ved Fedet på Sydsjælland, men også fordi ruterne går gennem steder, hvor der aldrig før er blevet kørt motorcykelrace. Motorløb uden lyd. Er det fremtiden? Jamen, altså, det er jo noget helt andet, men jeg er positivt overrasket. It's very, very, very fun. Det er rigtig sjovt at være med til. Det er meget sjovt at prøve en gang, men det er ikke noget, jeg vil gøre sådan køre på. Du vil have det rigtige? Ja. Men hvordan opstod ideen? Det er virkelig en lang historie, men jeg tror, det kommer sig af, at jeg har stor sympati for naturen. Jeg er landmand, jeg er økologisk landmand. Jeg dyrker motorsport, og jeg er selvfølgelig hele tiden et andet sted. Jeg synes, det kunne være sjovt, hvis man kunne kombinere den interesse for naturen, jeg har, og for bæredygtighed med motorsport. Og der var faktisk en chance her med elektriske motorcykler, synes jeg, som var værd at gribe, og selvfølgelig også prøve at arrangere op til klimatopmødet, fordi det var en god historie. Det er så den her elektriske motorcykel, de kører på. Som man kan se, så er der ikke nogen konventionel motor. Der er et stort batteri her, som leverer strøm ned til en lille elmotor, som så får baghjulet til at dreje rundt. Umiddelbart er der så den fordel, at man ikke har en konventionel motor med stempler, ventiler og cylinder osv., der kan gå i stykker, og som tit går i stykker i netop motorsport. Så her har vi en lidt mere holdbar konstruktion. Til gengæld så er der det der med kræfterne, fordi den yder kun omkring 13 hestekræfter. Til gengæld har den et meget imponerende moment på 130 Nm, som gør, at der er masser af moment. Og den måde, som momentet bliver leveret på, er også anderledes end ved en almindelig motor. Der skal nemlig ikke en masse omdrejninger til for at bygge kræfterne op. Det er der lige med det samme, man drejer på håndtaget, så rykker den her cykel afsted. Så på de første meter, der rykker den her rigtig hurtigt. Til gengæld, så er tophastigheden ikke så høj. Den kører under de forhold, som man har kørt de her løb på, der kører den omkring 70 km i timen. Til gadebrug, og selvfølgelig også til senere motorsportsbrug, er der sådan et lille boosthåndtag, man kan få til. Og når man holder ind på den, så får den endnu mere kraft, og så kan den køre omkring 100 km i timen. Men det tager så en del på strømmen. Og der er vi så ved noget af det, der er lidt kritisk ved den her type cykel. Det er rækkevidden. Og der er vi ved et af problemerne med elmotorer. Den går ikke så langt på en opladning. Hvis man kører til daglig, til og fra arbejde, så kan man køre omkring en 30-35 km på en opladning, og så tager det en halvanden til to timer for at lade den op igen. Det er klart, når der så er fuld fart på i racerbrug, så går den ikke så langt. Så det er altså en ulempe ved den her type motor. Der er ingen tvivl om, at den her type motorcykler kommer vi til at se rigtig meget af, både i gadebilledet og til motorsport. Men samtidig med, at vores måde at komme omkring på skal revolutioneres, skal måden, vi producerer strømmen på, også nytænkes. Udbredelsen af grøn energi skal gøres mere tilgængelig, for størstedelen af den strøm, vi bruger, kommer stadig fra kulkraftværker. Kraftværker, der stadig udleder voldsomme mængder CO2. Den grønne strøm skal hentes i naturen selv, i form af energi udvundet fra vind, sol eller bølgekraft. Men tilbage til Sydsjælland. 40 kører fra hele Europa er mødt til start, en imponerende tilslutning til dette initiativ. Løbet er opdelt i flere etapper og foregår over 3 dage med indlagte overraskelser. Første køredag, og kørerne sendes afsted, en efter en med 30 sekunders interval, og lige fra starten bliver der gået til stålet. Især svingene kræver koncentration, mens der på de lange lige stræk godt kan blive tid til en lille hilsen. På den første etape er der indlagt en lille specialprøve, som dog for nogen er mere end bare en lille forhindring. Så er der pause, og den bliver brugt til at oplade cyklernes batterier.
Det tager imidlertid lidt længere tid end den sædvanlige tur til den lokale tankstation. Efter anden etape bliver de elektriske motorcykler og deres chauffører transporteret de ca. 10 km til Faxe Kalkbrud, hvor tredje etape køres i helt andre omgivelser og med helt andre udfordringer. Flere steder på denne etape er det yderst påkrævet at holde tungen lige i styrthjelmen. Og det sker da også, at nogle af kørerne studerer underlaget lidt mere end planlagt. Kalkbruddet viser sig at være en både spektakulær og udfordrende rute. Godt med det. Inden fjerde etape får vi en snak med nogle af kørerne. Blandt andet et af topnavnene, Joel Smits, tidligere femdobbelt verdensmester i motocross. Well, I think it definitely means the start of a new era in off-road bikes or in bikes in general and maybe even in cars. But we have to be honest and we have to admit that, let's say, these bikes are not going to replace the real race bikes tomorrow. There is some more work to be done, some more development, and it's going to take time. But I think we have to look at the time frame from, let's say, 3, 5 to 10 years. But I think the next few years, there are going to be a lot of changes taking place. And I can see this bike being part of those changes. And if that is going to be better developed, I think it can, some years can it replace the normal bikes. Også det stærke køn er repræsenteret. Blandt andet er en af de helt seje af slagsen, Annie Sehl, der blandt andet flere gange har gennemført det berømte udholdenhedsløb Paris-Dakar. This is a very good way for racing close to city areas where people live. And there will always be people loving to race and with motorcycles or cars, whatever. But if we can do this with no pollution and no noise, we can continue doing this because not everybody likes the noise, even if I think of going to rock concert and not hearing the drums, it's the same thing. But still, when you're out racing there, this is just as much racing as anything else. Det overraskende ved aftenens etape er, at der skal køres i komplet mørke. Kørerne har ikke set ruten på forhånd, og der er ingen gadelygter eller projektører til at guide undervejs. Så for at finde vej, bliver alle kørerne udstyret med 2 særdeles kraftige lygter. En til styret, og en til at montere på hjelmen. Og så går det atter over stok og sten, men for lidt nedsat hastighed. For til trods for de kraftige lygter, er udsynet naturlig nok begrænset.